Vi står herude foran Soho i København, hvor vi nu har haft kontor i et år. Og siden sidst, hvor I så til os igennem vores fødselsdagsvideo, så er der sket rigtig mange ting. Så hvorfor følger du ikke med og ser, hvad der er sket? I MacCamper har vi fået kontor nu, og det betyder, at vi har fået mere plads til flere produkter. For eksempel så har vi fået premium udgaver af alle vores standardprodukter, så man kan vælge en billig udgave eller en dyr udgave, alt efter hvad man har lyst til. Vi har fået lavet vores egen kabler. Lightning-kabler er kendt for at være utrolig dårlige, specielt uoriginale kabler, og det har vi selvfølgelig også mærket. Vi har forsøgt med en masse forskellige leverandører, men de er aldrig rigtig gode, rigtig godt. Så vi har besluttet os for at lave vores egne kabler, som er MFI-godkendte. Det betyder, at de er godkendte af Apple, og det er Apple, der står for at lave chippen med dem, så de går ikke i stykker. Vi har fået lavet nogle, som er i hvert fald de bedste i Danmark, og nok også de bedste slags kabler, man kan få. Indtil videre har vi dem kun i 1 meter og i 3 meter, men flere kommer selvfølgelig. Og ja, vi er utrolig glade for dem, og de kunder, som har fået dem allerede, har også kun haft positive ting at sige om dem. Vi har endnu ikke fået tilbage i en supportsag. For et år siden, der var det Anders og jeg, som stod for alle tingene. Men i dag, der har vi ansatte til de fleste af ting. Vi har blandt andet to unge arbejdere, som står for pakkerne, og vores supporter Tanja, som svarer på hovedparten af de e-mails, vi får.